Lebenslust er Weingut König Johans spætlæse, og det er den søde udgave. Det er for mig det her, det er niveauet lige inden dessertvin. Jeg plejer at kalde den for, den er terrassesød. Den hedder Lebenslust, som jo står for livsløst. Og det her, det er for folk, der godt kan lide halvsød tysk riesling, så er det her bare bellervin. Det ryger lige ned. Den er fra 2019, hvilket ikke var sådan det varmeste år. Der er stadig ikke noget syre tilbage, men klart bestemt til den søde side. Madsammensætningen er lidt sværere, når vi snakker sådan mellemsøde vine som den her. Men det er sådan en vin, at hvis man kan lide at drikke den, så kan man også sætte den sammen med noget mad, hvis man har lyst til det. Den har ikke sådan en specifik ret, den ligesom passer perfekt ind til, fordi sødmen gør den lidt svær. Men den er ikke dessert vins sød. Der er det et niveau længere.